I dag skal vi lave marmelade, skorstreg, syltetøj. Spørg mig ikke, hvad forskellen er. Det er jeg ikke klog på. Til det skal vi bruge en masse bær. Vi har solbær liggende i fryseren fra haven af, som vi selv har plukket. De blev bare frosset ned. Nu er det tid til at bruge dem, så lad os se at komme i gang. Hey. Inden vi går i gang med dagens udfordring, har jeg nær sagt med syltetøj slash marmelade, så lige en status på vægten som aftalt. Vægten siger denne her gang 88,5, så det vil sige minus 3,2 kilo siden, for 14 dage siden, hvor jeg vejede mig sidst. Og det lyder umiddelbart af meget, og jeg har ikke været så meget aktiv. Jeg er faktisk mere aktiv i min ferie, end jeg har været de sidste 2 uger. Så jeg tror, det skyldes, at jeg dagen op til sidste vejning måske havde spist lidt for meget, havde meget vand i kroppen osv. Nu er det blevet mere, nu er det blevet hverdag, og jeg spiser de samme ting igen osv. Det tror jeg også har bestemt noget at sige. Men nu til dagens video, hvor vi som sagt prøver at lave lidt marmelade. At first we wrote hello. Your small signs. We met up in a public place. I was stunned by the look of your face. Of your face, yeah. Hver søndag, der plejer vi at få skrevet ned, hvad vi skal have at spise den næste uges tid. Så nu er vi på vej op og handle alt det, vi skal bruge til det stykke tid, og oven i det, så skal vi selvfølgelig også lige have handlet til vores marmelade slags syltetøj. Okay, så er vi klar til at gå i gang med projektet her. En af os er ikke særlig glad for hele bær i syltetøj og sådan noget. Så vi skal lige have blendet det hele, og det er step 1. You looked at me with eyes of blue. Made me more attracted to you. To you. Vi har gemt en masse af de her gamle glas, for eksempel fra sådan en gang syltede agurker. Måske lidt stort til marmelade, men vi skal i hvert fald lige have skoldet dem alle sammen, inden vi går for meget i gang, så vi vil koge noget vand til det. Okay, der kommer det store trick. I stedet for sukker, så kommer vi sødemiddel i. Har du styr på, hvor meget der skal i? Jeg kan ikke huske det. Og nu kommer hele hemmeligheden, det er geleringspulveret. Vi har drysset op, eller blandet op med en lille smule sukker, fordi vi har en eller anden idé om, at sukkeret måske gør et eller andet. Men så har der været 3 teskefulde sukker til 1,5 kilo bær. Det er heldigvis ikke så meget, så når resten er så er det der sukkererstatning, så tør vi godt at lade mig spise det også. Der kommer lige lidt atamon i glasene, fordi vi har hørt, at atamon det er jo et konserveringsmiddel, og det gør, at det holder sig lidt bedre. Så det er noget med lige at få det vendt rundt i glasene. Så er der et lille trick med, lige at, når man har rørt det rundt, så kommer det over i det næste glas. Vil du, eller skal jeg? Jeg kan godt prøve. Så må vi se, hvordan... hvordan det ser ud her.
Okay, og jeg skal så ramme de der bitte små glas, men den er kæmpe store her. Det kan jeg da ikke. Uden der kommer for meget sådan på ydersiden af nu. Jeg kan godt ved, at du skal stå klar med nogle klude. Ja. Hvor meget skal vi fylde i, tror du? Sådan tre kvart-agtigt sådan der. Lidt mere. Lidt mere. Sådan. Og så skal der straks slå på. Straks. Tilbage hvor det hele startede i virtualierummet. Nu med, hvad var det vi regnede ud til, 7 3 kvart flaske marmelade, som nu bliver stillet på køl. Så har vi forhåbentlig til et godt stykke tid fremover. Det kommer selvfølgelig an på hvor mange vi giver ud, men må den ikke der til et par måneder i hvert fald. Så det var alt for i dag. Så jeg vil bare sige tak fordi du ser med, det er super fedt. Så må du have det fantastisk, til vi ses næste gang. Hej så længe.